God aften alle sammen. Hey son. Ja, klokken den er 12:30. Det er natten mellem torsdag og fredag. Det er lige afgrøret blevet fredag her for en halv time siden. Det er det cool. Det er det cool. Så, men jeg er jo fri. I dag er fredag, så jeg kan bare tage mig længere. Det er herligt. Nå. Jeg tænkte, altså jeg har haft lyst til det i lang tid. Og teste nogle ciders og sådan noget. Eller ready to drink. Eller bøse buyer. Eller techno buyer. Hvad det nu bliver kaldt alle sammen. Altså I ved, Mokai, Sommersby, Breezer. Og så videre, og så videre, og så videre. Og nu tænkte jeg, nu er tid til en Breezer. Breezer, det er sgu altid godt. Det er herligt. Det smager dejligt. Så der er kun én ting at sige, og det er bare knap op for swing. I will do. Yes. Og det er så bare, ja, Bacardi Breezer med lemon. Som man kan se heroppe. Så den prøver vi lige af her engang. Den plejer altid at gå knald i dem. Og det var der bestemt også i dag. Det er helt nede, mand. Det var der helt sikkert, ja. Og jeg tænkte, der var ikke nogen grund til at hælde den op i et glas. Fordi man kan jo se indholdet. Det er selvfølgelig hvidt. Ligesom Smirnoff Ice. Nå, vi tager lige en sniffer. Ja, dufter meget som som Smirnoff Ice, og så den der Cool Shaker Ice. Og Fitness Ice. Ej, den der Fitness Ice der, den har jeg så ikke set blevet produceret. Det er jo den der fra, hvad fanden er det, de hedder? Danish Dynamite, jo. Jeg tror bare, det er sådan noget pis, jeg har lavet. Nå, det var lige meget. Jeg siger skål. Håber, jeg har haft en god dag i går. I fleste af jer ligger nok og sover nu, men jeg smager lige på svinet her. Skål. Ja, nu det er jo længe siden jeg har prøvet Smirnoff Ice og Cool Shaker Ice. Men som jeg lige husker dem, så er den her altså lidt bedre. Prøv sådan her. Prøv lige igen. Jo jo, ganske udmærket. Bare igen, som de fleste andre, en bitter eftersmag. Trækker lidt ned. Sådan er det. Men I got skills. What you gonna do about it? Ej, hvad hedder det? Den er rimelig god, det vil jeg sige. Den får 4 stjerner herfra. Den er rimelig god. Ja. Nå, vi må ellers slutte, før videoen bliver for lang. Vi kan jo ikke have alle fansene, de hopper af. Der er nemlig lagt mærke til, de der Paul Pave-videoer der, de var jo 9,5 minutter. Der er ikke særlig mange, der gider se dem. Det er jo, kom tilbage, se mine videoer, få et godt grin. Godt og billigt grin hedder det sådan. Så, men ja. Vi høres ved derude, folkens. Vi er SAS. Eller som jeg også altid plejer at sige. SAS! Eller. Ja, man kan jo også bare altid sige skål.
Smakker herligt, ikke? Så tænder jeg løber i vand. Nå, vi kan også bare sige... Hej nu! Hej nu!